Måske vi lige skal se hende lidt tættere på. Ja, kom. Kan vi lige få en hele vejen? Nej, Sibel, nej. Ej, det mener jeg. Hvad mener du? Vi spiller det af. Ja, tak. Ja, tak. Sibel, kan du holde vågen til at lige drikke et glas vand, eller vil du synge en af delene? Ej, vand, det går bare igen. Altså, jeg kan have mig op til to døgn mere, hvis det var. Du har det. Skal vi spille guitar? Hvor er han henne? Kan vi ikke få en sang om Sibel? Ej, så kommer jeg ud. Maria, kan vi ikke få en sang om Sibel? Nej. Hvad? Maria? Kan vi ikke lige få en sang om Sibel? Vi får en sang om Jytte, kan vi? Jytte har taget sådan nogle thailandsråd. Jytte, hun er gået kold. Det er bare så fint, at vi kan se ham. Er der ikke nogen her? Er der ikke nogen, der har smart? Hvem går ind og sprøjter noget? Hvad skal hun? Ej, hvad skal hun nu? Vi rører ikke Jytte smart. Hvad skal der den der? Jytte er faktisk forværmet.